I dag er det FN's menneskerettighedsdag. For 72 år siden, 10. december 1948, vedtog FN's generalforsamling verdenserklæringen om menneskerettigheder. Hvad betyder menneskerettigheder, kunne vi jo passende spørge i dag. Hvordan beskytter de os? Vi har faktisk glæde af menneskerettighederne hver dag. De garanterer, at vi kan ytre os frit, at vi kan danne foreninger, at vores privatliv er beskyttet, og ikke mindst, at vi ikke bliver udsat for tortur. Menneskerettighederne er indskrevet i konventioner, for eksempel den europæiske menneskerettighedskonvention, som er en del af dansk lovgivning. Vi har domstolene til at håndhæve menneskerettighederne, for eksempel den europæiske menneskerettighedsdomstol i Strasbourg. Det er sjældent, at Danmark bliver dømt ved domstolen i Strasbourg, men det skete faktisk i år, i september, da Danmark blev dømt for at have overtrådt forbuddet mod tortur og umenneskelig behandling. Den konkrete sag handlede om en psykisk patient, som blev indlagt og som blev fastspændt til sin seng i 23 timer, uden at en læge påså, om han fortsat var til fare for sig selv eller sine omgivelser. Det var forkert, og Danmark blev dømt til at betale en erstatning på 75.000 kroner. Vi kan jo alle risikere at blive ramt af en psykisk sygdom, eller på anden vis havne i en situation, hvor vi får brug for menneskerettighederne. Og derfor er det vigtigt i dag at forstå, at menneskerettighederne, som blev vedtaget af FN for over 70 år siden, fortsat har stor betydning og konkret gør en forskel i vores hverdag. Ha' en rigtig god menneskerettighedsdag.